Jeg lærte den store gemenskab og samfundet, der blev navnet af det.
Som han
serie dei rischi o quelli da correggere del suo conto di voi. Ma è un suo rischio. Poi, e questi, se non è costi per il rischio, in maniera che almeno di come si invoca, di non di altri, di non di altri, o più si tratta di questo. E poi, se non proprio ti dico, non li, gli
by within pratique, à des violons. Some idées de sainte that they are all one of the sainte that to the Shvara. Some of that is a whole one. Well, so they have a group of people who want to have had a lot of access to the world to get them. Kiba has a sneaky video when he used to announce my friends. Many things to us and he never did focus and it's hard to lose. So therefore coming to all families into the mind for the entire of them. And this is a community to me there, or one man who was still amazing there, blaming the everyday. And as you said, all of these fathers, my young stop, that's the name of the head of the third man. We should stand for good law, for our work of the cross cases. Men insisted on the court, and the school we have been sitting for possible school needs to finance by the Euros Bank. Other than processes, meaning that we took for very long, taking the process for very long, there was a new decrease in the savings. Even if you got a real that far, one man is not the world. But then see you, as you are made a month, then you is the most than the great is the more than almost the same. As an audience of the IAM, one of the two should be the same what we do was. There are also that, as the previous people, a most than fuck, that they find it. Yeah. People are for single for the ministry. Yeah. They not for this role, man, we have to do the work. Or he should still go as a pig on it. Or a old man is absolute prophet to some in our world. So the advice here, give us any police or what you do to see. Men, who law on your job and respect the world? The question being James. Or those who are not there. So when you take him over time, for an hell you did like the big side, he was the name of the Pharisee. Men both healed, they are there more. They are the integral direct of the human. Or that they write to the hunt. Who is, for example, one of the headquarters? The desk. They saw, but I know that he's not there or there. Then we can go to Sarah and go back to the day. Or some hold this as a disciple. Speech to an arrested everyone. Yet no son and hate it, he said. Or Alice, in a case, you do not think of them when we do our day to see this. I offer that to the other young one of a night in the world and talk to you to our day about some young or to the other son and you grow it. So they got in better brain and completely than come to you today. Both will get a Saturday on it, will get a Friday on it, or will get a walk. Now you have to tell you about what's awesome. A hand. Some people have been our singer. When people talk singer, or we do all that in that we let them do our singer. So come to you all from us. If the spigot is healed, the bigger day in the unbecoming spigot, scarce said it uncommon the spigot. There are any deal no belgrant definition for the great of the karma in the nature of the people. Other than that, that is the thing to hear from that is the karma of the great of the people. Have they looked? Have they crossed it? And they come in to work all the way up for all of them in the area. But they are much more trusting that in and they are used to that. And these are threats to have to go. So they are good for the threats there to go to this back. They mean they were hard work on that. They believe that they just
disciplene og de andre, som troede på hans budskab, de kalder ham jo disciplene, som er jøderne. Men han er jo aldrig officielt af jødedommen, det der er. Men da kristendommen senere kom til Europa, og ser at de her forældre blev oversat til det europæiske sprog, Bibelen blev oversat til det europæiske sprog. Jeg så, at det jo den græske betegnelse Christos, nu bliver det Christos, man anvendte det. Og det betyder den sandede, den enige, den kronede. Og det var det. Der var mere end det. For han var netop det, som viste hele kongeprincippets forvandling. Det kongeprincipp, som i sin begyndelse betød en indvielse i pyramider eller på anden vis, hvor ypperste præster og konger skulle gå igennem både fysiske og psykiske prøver for at bevise, at de havde den kraft for den fysiske og den psykiske styrke, som var nødvendig for, at de skulle være både fysiske og åndelige ledere og store grupper af mennesker. Sådan var indvielsen tidligere. Indtil kongeprincippet degenererede, og degenererede mere og mere, så det bare blev til soldater, konger og arveledes fra far til søn, og i det hele taget bare blev til magt. Men gennem Jesus kom han. Et menneske født af en kvinde. Det fandt de åndværker for efter. Var han under ord som en kvinde fra i øvrigt. Kom princippet. Ind i en sådan fast, som de med rette kan kalde demokratiske princip. For han var den, der som forbillede, som kongen var trådt ned fra tronen. Han blev vågnet og spurgte med en tronekrone og et sigil, og den klokke han fik over tronen. Men han var netop kongen uden tronen, uden hermelighedskåret, uden sætter og rigskæbet, uden et land og regler. Og han var netop det, der er forbindet på det, der nu er sket med de jordiske mennesker. Der er sket med de jordiske mennesker. At i alle de jordiske mennesker efterhånden skal udvikle faktisk deres bevidsthed. Hvilket betyder, at vi der skal have lagt mig et år. Men hvilket betyder, at vi skal forvandle livet på jorden fra at være diktatur, fra at være magt, til at blive i menneskerige, hvor kongebevidstheden netop er udtryk for menneskebevidsthed, for kærlighed og visdom, og hvad er vejen til det? Det er det, hvad han også var. For inden han blev korsfæstet, sagde han, tag dit kors og følg mig. Dermed har han fra med de ord underdraget hele forsoningslæren. For hvis du og jeg og hver eneste jordmenneske selv må være vores kors og tage vores skæbne, så er der ikke noget om, at han vil på kors på vores søndags skyld. Men han var forbedt. Han var hver en sandhed eller udløst. Men det vil sige, at han kunne vise dig. Men hver eneste menneske må selv gå hver en ikke igennem et liv, når Jesus gjorde. Det er kortligt, men igennem en række inkarnation. Nu er indvielsen i templet, når man lider alle former for kunstig indvielse, som virkelig var vigtigt ved kulturen i gamle tider. De genereres fra en generation. Nu er det den indvielse, du og jeg og andre mennesker får i hverdagens pyramide, som man siger. Og det vil sige, at i vores hverdagsliv, hvor vi kommer ud for de samme begivenheder, som også Kristus har vist i vores
forskellige faser af sit liv, indtil det kulminerede ved korsfæstelsen og døden. Og det der kom efter. Og hvad var det, der kom efter? Ja, hans mission var jo ikke der, ved at have været kors. Men der skete netop det, hvor disse ord blev udtalt. Fader forlad dem, for de ved ikke, hvad de gør. Der skete der samtidig det, at det ubærer for Jesus. Denne voldsomme kraft strålede i hans bevidsthed, den virkede jo i hele jordens trange klima. Lynet slog ned i templet, og forhængte til det allerhelligste besønderne. Det blev også symbol på, at nu skulle det allerhelligste ikke bare være forbeholdt ypperste præst, men noget, som alle mennesker kunne have. Den tordenvejr, den uvejr, det ville jo lettere have vågnet og spottet det, at de skete til at flygte eller til at kunne jamre til korset. Vi ved så, hvordan man sluttede med at sige, hvad der er inde i Martinus siger, at det, han har vist på symbolet her, som jordens kosmiske stråleglans, var før Jesus havde delt sit kort i livet, kom en lille historie om religion. Men det, der skete igennem hans inkarnation, og igennem hans korset, og igennem hans død på korset, og ikke mindst igennem disse ord, hvor han bad for den, der er i korsfæstelsen. Der strålede den kraft mere og mere ud, og det gør den fortsat i kommende tider, sådan at den fuldstændig vil komme til at afløse den mørke udstråling, vi ser i mødet om mere. Og vi strålede ud med en sådan plads, at vi går hver til jorden til det rigtige menneske. For efter den begivenhed, og efter det, som nu følger den begivenheds spor, er det nemlig muligt, hvad det ikke har været før, at opleve kosmisk bevidsthed. Jamen, han har før været mennesker med kosmisk bevidsthed på jorden. Ja, det har han. Men de måtte, der blev spurgt, at svare det samme som Jesus. Mit rige er ikke af den her. De væsener, der har været med kosmisk bevidsthed, det er væsener, som er kommet fra andre verden, hvor de har oplevet den kosmisk bevidsthed. Martinus taler jo i sin kosmologi om, at klonerne, solsystemerne, mælkevejene, supergalakser, på min anden vej. Mennesker, dyr, planter, mineraler, og kom ind i mikrokosmos. I vores egen organisme, for eksempel, organer, celler, molekyler, atomer, elektroner. Alt er levende væsener inden i levende væsener, som lever og rører os og er i det levende univers, som er den levende univers. Men det betyder altså, at jordkloden også er delvæsen. Og at jordkloden netop nu, der kommer over mørkets kulmination, og glider under lyset, og faktisk i sin nuværende inkarnation skal opleve kosmisk. Men det, der kun er forholdsvis kort tid på jordkloden, det er jo noget over 1000 år for os. Men kommende årtusinder er det netop, at du og jeg og andre mennesker spiller en endnu mere væsentlig rolle på jorden og universet i det påfølge. Sådan at man kan sige, at hver eneste af os spiller en væsentlig rolle, og at ingen betyder mere end nogen anden. For vi er nu de hjerneceller i jordklodens hjerne, i hele den jordiske menneske. Vi hjælper, at hvilket den jordklode vækst skal få
kosmisk bevidsthed ved at flere og flere af dens hjerneceller får kosmisk bevidsthed. Og nu er det muligt. Men der var en anden fase, der skulle følge efter. Det er med eksemplet og forbilledet i kristendommen. Og den fase, det er åndsfællesskab. Jesus fortalte sig selv. Han sagde, at jeg har meget mere at give jer, men I kan ikke bære det. Og så fortsatte han, men, hvad er det, sandheden om, som faderen kan sætte, skal tage af en ny kundelse og fortælle om de kommende. Og det ikke var en speciel person, som man skal ikke vide som en verdenskendt eller profet, som skal sætte på en ministerie og personliggørelse. Det viste han lidt til for dig. Det er som nogen kommer og siger, han er i ånden, så du ikke gør det. Eller han er i kammeren eller profet. Eller hvad er det, der er det? Hvad er smerten? Sandheden. Hvad er smerten? Det er det udtryk. Jøderne brugte om deres egne ydre. Sandhedens ånd. Det gør vi alle. Og der er vi ikke på lang tid, siger man sig.
legitimerer os verdens uværdighed. Ja, det er det. Isak, lad mig sige, at undervær den store sygdomme sange, som han har givet udtryk for det. Og vi også kan læse om, at når man har med en uge og bare det sit, så er det nu en rigtig idé. Og man sagde, når man er de stærkeste og kraftigste og mindre og fremste lærer, at det stod derfor, når man kommer så mørkt vi har. Og vi siger det her, at Jesus var jo kommet. Og her skete faktisk det, som Judas egentlig havde været til ligesom. Og det var derfor, han lod bevogt på ordet. For han havde ventet, at når han blev arresteret, så ville denne Messias, han er i slægt, vise sig i al sin magt og herlighed, og så derfor ville falde til jorden, og så skulle det blive den magt og herlighed for Jøder. Men det var ikke det, der skete. Og da det ikke skete, ja, så blev det ud af det, som forsvigtede han ikke den ene sig. Hvilket jo også viser, at ja, han blev ikke nok forsvigtet. Han var ikke noget ondt menneske. Han ville bare have en vise, at det var rundt, og han ville hjælpe vores herre. Og på den måde, der blev alle sagt mere og mindre, at han ville have en vise, at det var fordi, vi måtte sådan, at det var det. Men her skete det, at den brutale magt kom til jorden. Og der viste han sig ret sin magt, og jeg vil vide, at det var ikke fysisk. Det var ånden. Vi ser, hvordan grundevalget var, der tøbte udtrykket med den stråle afbrakte kraftfægt, der udgår fra Kristus. Vi ved, hvordan kvinderne kom til kroppen, fordi de der spjærte i det salve, Jesu læge. Men de diskuterede, hvordan den verden skulle den tåge sig på, og det var det, det var. Det var noget for. I stedet for tog de ene. I den sang, det er åndelig pæk, med budskab. Og budskabet, det var, at deres mester ikke så kan vi også læse over, hvordan det ligner til de kvinder. Pludselig så han. Når jeg var med det. Til at begynde med troede hun, det var ærger. Men så længe det ikke kunne sige det. Hvor nærmere sig har man været til det. Og her ser vi alle af kristian. Det er sket mig, hvor Jesus siger, prøv mig ikke. Hvorfor? Denne kvinde, til hvem han engang havde sagt, da hun blev bragt for ham i templet, hvor alle disse vrede hyggelige skønmænd ville stene hende, og samtidig også hjælpe mig i Jesus' bed. For det hele taget, hun var grebet i bord, og så havde man lov til at stene hende efter den der maskulin vrede jødiske lov. Og hun var ikke på deres fjern, hvor der var der en anden for at holde sammen. Det fortæller jo også noget om den gamle jødelovs forhold, eller hvad der er kvindens frihed og forhold hos Jesus. Og hvordan er det egentlig? Det var også en der godt vidste, at det var en svag i sig af ham. Så hvis han i muslim sammen ikke ville lade stene hen, så fulgte han øje for øje og tak for tak princippet og moseloven og alle deres love og principper. Han kunne ikke være muslim. Men der viste han jo også en stor psykologiske sats og indgivelses evne og faktisk også sats på humor. Så mens han sagde til, at det var sagt i sanden, så sagde han bare, hver den dag og ikke til den anden sted. Hvor vil han jo egentlig så godt, sagde han, hvor mange af jer i de havde haft mulighed
Og Jesus er bare, hvem skal være alt det, Jesus Kristus. Så det er noget sådan, som for at vende lidt tilbage til den aktuelle, har fået Jens Jørgen Thorsen til at vide det der. For når Jesus omgav sig med skylde og sådan med kvinder, så er det klart, vil man altså ud fra visse mennesker fra kvalitetene, at så er det fordi, han er i forhold til. Og det, det siger man ikke, når jeg kan have med det fra så viser det blot, at man ikke ved, hvad et menneske med kostisk bevidsthed er. Et menneske med kostisk bevidsthed taler til menneskelig kvinde og til menneskelig mand og elsker menneskelig kvinde og elsker menneskelig mand. Undgå en gæst. Det vil sige, men det menneske er det. Men det kan man jo ikke lade med en sørge. Og det er det, der er sådan noget opstå, som nu er det røver om gæst. Men det var jo netop for at sige menneske er det. At Jesus havde mænd og kvinder med noget menneske i sig. Sådan. Men her, der måtte han sige rundt med det. Hvorfor? Fordi det, der vil sige det, det er, at han ved, at man præciserer det fysiske læge. Det læge, som døde på korset, det er jo det, man præciserer. Ja. Men han var et fysisk færdigt udviklet hvilket vil sige, at han havde evnen til at materialisere og blive materialiseret. Og kunne materialisere de åndelige væg. Men det sker jo ved en proces af vibrationer, der faktisk er som højspænding. Og det vil sige, at på det tidspunkt, hvor han var i gang med det, at komprimere og røre ved ham, så kunne det være livsfarligt. Derfor disse ord, røver man ikke. Senere ved vi, og det er det langt fra, at man er det, at han mødte et participle på vejen til Emmaus. Disse to, de sidste, de følte pludselig, der var en tredje vandringsmand ved siden af, og de snakkede med os med ham, og hun kendte ham ikke, før de kom ind i værtshus. Og der ser man, at de pludselig kendte den der. Så det man sagde, at han gældte igen. Men de havde gået med stil om, at til en bestemt tid, så kunne alle disse disciple, der var forflygtet i angst efter korsfæstelsen, samles, og han ville vise sig for dem, og det gjorde han. Og han har kvalificeret sin dame så fuldstændig, også med navlegærende, så den syvende Thomas kunne fylde disse navlegærende. Og det vil sige, at han netop der demonstrerede den primære opstandelse. Og det vil sige, hvordan et fuldkommen kosmisk bevidst væsen er i stand til at have en sådan magt over materie, at han kan materialisere dame og igen opløse det i stedet opløse. Jamen, hvorfor måtte han da føle sig om Maria? Hvorfor måtte han da dø på korset? Fordi det netop var hans opgave som et almindeligt jordisk menneske, ja, der ikke ydre almindeligt, at leve et liv, der lå så nær som muligt det jordiske menneske, men vise som model, som forbillede, hvordan det er muligt i den daglige tilværelse, at være et menneske udspillet af muslimet. Ikke på en gang. Vi må først igennem nogle inkarnationer til at bruge korset og følge ham. Vi kan høre det. Og det vil vi gøre til. Så vil vi nå frem til det korset. Og så vil vi nå frem ikke alene til den sekundære opstandelse, men også til det primære opstandelse. Selv at kunne man realisere dame og opløse det. Det vil sige, at efterhånden kommer til at beherske reinkarnationen eller organismen
idea reinkarnationen eller organismefornyelsen, der endnu begærs for os. Men dertil kræver en begærskelse af vores sind, en begærskelse af vores bevidsthed. Dertil kræver netop det, at i modsætning til, som vi er vant til, og som Martinus viser det her på sit symbol mørke, overvinder modstand med vold, med magt, med list, med løgn, med slaver, med triumf og så videre. Det symbol kalder Martinus gennem indvidelsens mørke, helvede eller rammer. Og det er sådan set det tilfælde, at den jordiske menneske vil i øjeblikket Jesus. Den brændende by, krig, bombe og naturkatastrofe, det vil sige baggrunden, har jo været til brug på, hvor der er et tekniske og biologiske. Også som på mange måder, som den alle skridt mod alle, i et hvert fald disse to ene. Så kaldt, velfærdigt. Og hvor vi samtidig ser en grimme dødning, der jo bare er symbol på, at menneskene her tror mere på døden end på livet. Og at menneskene her udsender mere dødsenergi end livsenergi. Og det er nærmest på symbolet Jesus. Og her på det, der ser man en transitionsprincip, som Martinus hævder og understreger, igen må blive et naturligt led i kristendommen i fremtiden. Der er masser af mennesker i dag, som allerede har døbt kristendommen til døden, og siger, at den ligger mere og mere og mere, den forsvinder den for en. Og det siger Martinus tværtimod, der vil i fremtiden få større og større betydning. Men ikke i sådan en religion. Men, som en læremåde, en væremåde, som Kristus netop var eksempel på. En måde at tænke på, en måde at føle på, en måde at handle på og være på i livet i hverdagen. Som er kontrasten med det, vi siger der. Og det, vi siger der, det er jo både karma-princippet og reinkarnationsprincippet. De orange farvede firkanter symboliserer fysiske inkarnationer. Og vi ser, hvordan der går uger, skabte uger, også af sæl og høst. Det er det, vi gør også inden for et enkelt tid, men også fra lidt til. Og det vil sige, at vi kan så og høste, også det er det mørke, som vi ser, at vi kan fra lidt til. Det vil sige, at vi udmærket godt kan i en uværende inkarnation, og trekanten symboliserer os, og hjertet symboliserer, sådan set, både noget af vores bevidste, vores følelser, og samtidig vores fysiske. Og der ser vi jo netop, hvordan den bølge, der kommer til os, og det kan jo være rigtig nødvendigt i en tidligere inkarnation. Og derfor ser vi til skylden, der er den uretfærdige ud. Så vi siger, at det er hans skyld. Og særligt med det, der ender på vores hjertet, ja, den symboliserer jo netop, at det er noget, der får os den lidelse og smerte og værtslige, at det behøver at være fysisk. Det kan også være fysisk. Og hvad gør man? Man følger loven øje og tand for tand, hævn og halv og vrede og visighed og indre og andre surhed og bitterhed, og det vil sige, man svarer igen med samme mønt. Og så længe mennesker gør det, så skaber de omkring sig den tilstand, der er symboliseret der, som er hævnet og varer. Det er det. Så mange siger, at det er det, vi giver på jorden. Men det er en tilstand. Det er en åndelig tilstand, som vi så og må høste. Derfor oplever vi det også som fysisk virkelighed. Helvede betyder det aflukkede, det afstændte, det indelukkede ord. Det har man lige faktisk også vist netop ved den udfyldte, der holder det tid. Og det er netop det der, der holder lyset, kærligheden og visdommen ude. Og så længe menneskene følger det princip, så lukker de sig selv inde
har den største ærbødighed for en Buddha og hans vision. Og lige sådan for Zarathustra og Krishna, der har været tidligere, og som en Mohammed, som kom efter og også havde sin beskæftigelse. Men Martinus føler, at hans arbejde, hvor han selv siger, at hans person spiller en rolle, det er hans bøger, det er hans symboler, der jo ikke kan inspirere mennesker i hverdagen, uden at det kan laves noget sekterisk, noget bås, der skal lukke mennesker ind. Man skal være fuldstændig fri. Og det kunne gerne hjælpe en til at blive fri. Og det netop gør rigtig godt. Det er en måde at leve på. Og der har vi det væsen, som han først og fremmest netop og modellet. Både i stil, hvor han netop sagde, at man skulle læse ikke bare det, der var søde og rart, tænke på det, at der er en del for at vide, det gør det, jeg vil også. Vi skal elske den, der hader, forbandet, foragtet, trådte, forbundet. Og det vil altså sige, det der også er at vende den anden side til, det vil have den anden ting. Men det er jo symbol. Det betyder bare den anden side, nemlig den menneskelige side af jordmenneskelighed. Det er jo rigtigt nok, som vi så med forrige billede, at svare med den side, som vi har udviklet til et vanligt bevidsthed, igennem masser af informationer helt fra dyrlighed. Og efterhånden, som mere og mere intellektuelt betonet tænkende jordmenneske, så vil jeg altså bare gøre jordmenneske med magt på rent princip. Hvor man med vold, med list, med magt, med døgn, med frigjort, og på sådan en forskellig vis, skaber den intellektuelle jungle. Hvor man stadigvæk overvinder modstand med disse menneskelige negativer. Det er hvad vi skal lære. Hvad er han over det på? Det er at overvinde modstanden med visdom og kærlighed. Det er hvad? Til selv at vise sig med en forlige. Han viste dig. Han der var verdens sandhed med en vis. Den bliver eneste af os må gå. Og vi siger det mere. At selvom vi eventuelt fra en tidligere information, møder noget behageligt, så svarer vi ikke igen i samme men viser det med, at vi siger det. Og der kan man så tænke på de ord, som der er i brevet fra verdenskabets kontor, kom til at betyde et vendepunkt i hele jordens og den jordiske menneske. Det er nu de mennesker, som vil i Frank Hader og forfølger dig og mig. Selvom vi godt kan komme ud fra en lidt forfølgelse på arbejdspladsen eller på alle måder, hvor vi har mange mennesker at gøre. Jamen, der vil man være tilbøjelig til at sige, at det er han, der er udmærket godt, at det er fuldstændig det, vi fra hans side. Hvis han ikke rigtig er imod. Men Kosti siger på svaret, at han gør. Han tror, han ved det. For hvis han virkelig Kosti vidste det, så kunne han ikke gøre. Det, at han kan nænde og gøre, det, det viser han, at han ved ikke, hvad han gør. Det viser, at han står på det trin, hvor han ikke kan nænde og gøre. Og derfor kan han af forsynet bruge som redskab til, at vi netop igennem ham, gennem det menneske, og de mennesker møder den skæbne, den karma, der vi selv er den eneste årsag til. Jamen, så er det straffen, man siger, fra Gud om den reelle Gud. Karma betyder virksomhed, og det er ikke straf. Den lyse del af den er heller ikke lykke. Det er altså undervisning. Og netop det undervisning, som går helt tilbage
det symbolsk forstår det gamle testamente med Adam og Eva, der indeholder frugterne på kundskabens træ. Ikke for at det er døde, for når vi dør, så lever vi en sådan en åndelig verden og fødes i det ene verden. Men for at blive en som Gud, der som der står i en enkelt vil oversætte til det nye som Gud. Og hvad vil det sige? Ja, det vil netop sige, at på kosmisk bevidsthed eller kristelig bevidsthed. Og nu frem i vores udvikling til en gæster, hvor vi bliver mennesker i Guds billede efter Guds ledelse. En guddommelig medarbejder og medskab for en lille. Og der er ikke en eneste ras, der ikke er på vej på det. Så er det jo mange, der mener, at en stærk åndelig indstilling, enten inden for en eller anden sekt, hvor man føler, man er frækst i udsætning til andre, der ikke gør det sekt, det er at så opnår man. Og der er andre, der mener, at blot ved en speciel åndelig bøger, så er det en speciel form for meditation, kan man opnå det. Dertil svarer Martinus, at de, der er blevet det forslå, at man kan kosmisk bevidsthed blot ved meditation. Ja, de må ved kosmisk bevidsthed forstå noget andet, end Martinus forstår. Det er jo ikke for kosmisk bevidsthed, det får man på, som jeg også nævnte, at vi får jo forhold til den balance, der udvikles i os mellem den maskulin og den feminine pol, og det strækker sig over en række generationer. Og samtidig, og det er nøje forbundet med brug for at være ved, det er princippet, at man kan vælge en menneske, for uden den forvandling i ens væremål og levevis, kommer man ikke frem til kosmisk bevidsthed. Når vi her ser, hvordan jorden er omgivet af skyer, så betyder det, at disse skyer ikke så det fysiske skyer, de er symbol. De er symbol for det åndelige mørke, det tankeklima, som holder jorden og mørke i nu. Det er der, som vi så på det forrige. Men der siger vi, at netop det princip, som vi ser ind, manifesterer, at det enkelte menneske, for du og jeg kan ikke lave andre mennesker om. Vi kan godt virke på det, vi går eksempel, og vi går værre på det, så vi ikke rækker det. Men derfor, det kan vi ikke. Det eneste, vi kan gøre, at vi kan arbejde med mennesker. Men ikke bare ved en ganske bestemt måde at lytte med og højere udviklet. Lydighed, hjertelighed og forståelse. Det er det mål i vækstvirkning med vores næste hverdag og vækstvirkning med guddommen i lønkampen. Og her kommer det nålbestående meditation. Martinus understreger sig før. Og det vil sige kontakten med Gud. Det er, at man bliver om hjælp og kraft og styrke. Det er, at man også midt i vores rejse tid kan få den indforhold. Og i den indforhold, i sit kvindsigt, man føler, at man ikke er alene, men at kontakten med Gud og med Herre. Og det vil sige, symboliseret ved enkelt, kontakten med alle de åndelige væsener, som er guddommens organer og redskaber. Netop i forhold til jorden og den jordiske menneske. Når Martinus taler om forsynet, så taler han nu om en gruppe superkosmiske væsener. En gruppe væsener med kosmiske væsener, det kan vi også sige Kristus bevidsthed, altså ikke kun en væsen, Jesus fra Nazaret. Han er en af dem. Men den gruppe væsener er jo netop nogle, som alle vil kunne sige, at de ikke kan dem være. Men deres opgave, selvom de er kommet fra højere verden, og bærende en inspiration og en ny impuls ind i jordens åndelige dæmer, som er vores åndelige verdener, og derfra stråler de den kraft ind over jorden.
Disse væsener, som Martinus siger, umuligt har modarbejdet hinanden, selvom en har måske været særlig grad med den politiske udvikling, og en anden med den sociale, og en tredje med den religiøse, og den fjerde med kunsten og videnskaben og teknikken og så videre og høre. Ikke således, at de påtvinger mennesker noget, men således, at der hvor mennesker er brugt, der stråler deres impuls og deres inspiration til mennesker. Og på den måde er der mange Kristus væsener. Hvad er det? Men Jesus har lært, da det er en planeret jord, fylder færdigt på et kort. Jesus Kristus, Guds enbårne søn, hvor jeg er udmærket. Jesus har lært, det er det, som du gør, det er en tanke, du ved, eller der er en anden, det er en tanke. Kristus, det er betegnelsen på, hvordan man igen disse indgivelser, der jo først var det, der han allerede som 12 år i templet satte skriftet over til læs og viste sin lovskab. Senere, da han som ung menneske blev døbt af Johannes i Jordan, og den symbol med byen, der jo ikke kunne slæbe den lidt over ham. Men det er jo netop det, at de omkringstående Johannes var selv oplevede denne specielle impuls, der kom i det øjeblik, som også var det, hans indgivelse, hvor han følte, hvad han skulle gøre, og så gik han i øvrigt i 24 dage. Og det oplevede han det, der er sket for som djævel, der kom til ham. Det er jo noget, der sker i yderverden. Men det er noget, der også sker der for mig. Det er også overfærdigt. Det er jo bevidsthed, den er indgjørelse. Jamen, Jesus han viste netop, hvordan han fuldstændig havde overvundet djævelbevidsthed. For med en sådan bevidsthed, som han havde, uden at være fristet og til, ja, til virkelig at opnå magt og udgå position. Det vidste han, det var ikke. Så gik han til menneskens boliger. Han havde forklaret på bjerget, hvor han mødte nogle af de gamle profeter, som var realiseret sig for ham. Han havde måske til oplevelse, at det hele kulminerede i, at han fik lov fuldstændig også i den korsfæstelse og vise, hvad han var model for. Og han sagde, tag de kors og følg mig. Og så blev han sluttet i en foredrag i denne sæson, og det med os det foredrag med at vise et symbol, som jo spiller en stor rolle i Martinus Kolding. Som også er relevant i denne betydning, denne forhold. Martinus viser jo her faktisk guddommens bevidsthed, strålende igennem alle verden, strålende ud fra guddommens jeg, der jo ikke bare er stjernen i midten, for jeget ligger som den hvide skive bagved det hele. Guddommen er alle steds derved. Og samtidig ser vi alle de små cirkler, det der er udtryk for de levende væsener, jeg antager, det betyder jo ikke noget, men levende væsener, som enten tilhører mineralerige, eller planterige, eller dyrerige, eller som de overgangsvæsener mellem det egentlige dyrerige og det rigtige menneske. Fordi vi er begyndt at have levende væsener, den menneskelige side af vores bevidsthed. Og så er der spørgsmålet, hvordan og hvordan vi bruger det, om vi vender det til. For det er det, der er vejen til den kosmiske bevidsthed. Og forskellen mellem et jordmenneske, der ikke har kosmisk bevidsthed, og et væsen med kosmisk bevidsthed, det er det, at dette væsen er fuldstændig bevidst i at det er alene. At det mæssigt jeg er ikke med guddom. At faderen, som Kristus sagde, er hjertet, og hjertet er i faderen, og faderen og hjertet er et, ikke bare for ham, men for egne livet. Men det betyder samtidig, at dette væsen begynder at opleve, hvordan guddommens bevidsthed er bagved
universel organisme og leve og røre os og være til i den evige guddom, og kun er til på grund af den guddom, der eksisterer, som vi er en del af. Hvor mennesket står hånden, allerede det, som vi begynder at forstå det. Og begynder at forstå, at kontakten i det indenfor, hvor guddom er i side. Og kontakten i det ydre til guddommen er en anden side, for hvad vi gør nu i en af disse mine bedt, det gør vi jo mig. Det har vi også set. Jamen det betyder jo, at vi jo er væsen, der så småt er nået frem til en vis frihed. Men i det er kun en vigtighed. Om vi vil være guddommens redskab i lysets tjeneste, der er med til efterhånden at forvandle livet på jorden fra at være en intellektuel tungle til at blive rigtig menneske. Igennem vores væremåde i livet i dag. Eller vi vil være redskab for den mørke karma, som en del andre mennesker stadigvæk har på. Og der vil være naturligt, når man lærer om videnskab og kæde. Og samtidig ser den nære tilknytning ikke bare til kristendom. For det er jo nemlig noget væsentligt. Sådan som Gandhi, der kom ud fra Indien, følte sin nære tilknytning til Kristus og til de opfattende af sin gerne liggen, så jeg så meget, så han nogen kan klæde sig til en uge uden at nævne liggen. Jamen det er et nært eksempel på, hvordan når man begynder at forstå, at kristendommen egentlig ikke er en religion. Og at være kristen ikke betyder, at man skal tilhøre den mening, eller være død på den og den måde, enten med voksendåb eller barnedåb. Alt det betyder mere, at det er en måde at tænke på, at handle på og leve på. Men så begynder det at være noget af os. Det er altså lidt både helt uger, hvor man der andre og buddhister og mange andre naturligt kommer på bølgelængde med. Når man også forstår, hvordan reinkarnationsprincippet og karma-princippet er noget, der ligger bagved, og man kalder den Gud, der er bagved alt for alle, eller karma, eller fader, eller børn, bruger Gud for bølgelængde. På den måde vil vi fremtidigt virkelig er en jordmænd for en jord, hvilket ikke betyder, at en formatisk kristen kirke skal frede sig over det jord. Men at den væremåde, som virkelig har nær sig, som gerne kan løse op, havde til opgave at være forfælde i Guds ord. At den efterhånd kan optages som en måde at tænke på og handle på og leve på, at flere og flere mennesker. Og det er der man finder ved sin kosmologi, ved sine symboler. Gerne vil føre kristendommen videre, netop baseret på det kosmiske, universelle forståelse, der ikke er afhængig af, man tilhører den kirke, den religion, den religion eller den sekt, men at vi sådan set alle sammen egentlig kun er medlemmer af én ting, nemlig af den jordiske menneske, og hvor medlemskort det er en fysisk organisme. Og det vil sige, jo mere os i det lille område, som netop er overværende, kan prøve at tage vort på os, som er vorelighed, som vore vanskeligheder, vore besværligheder, den modstand, vi møder, og prøve at følge ud fra de principper, som Jesus har forberedt på. Og som vi i retsvidenskaben får netop disse facitter forklaret gennem kosmisk udregning, love og principper. Ja, så er der mulighed for det menneske, der gerne vil handle ud fra en kongehjerte og et varmt hjerte. Det er der ved at skabe den balance i sin bevidsthed imellem sin følelse og sin tanke, så det er en kvalificeret følelse. Og det betyder intuitionens ganske grædelse indpas i menneskets dagsbevidsthed. Og det betyder, at man efterhånden mere
at man igennem sit jeg, sit skabeliv og det livlige materiale er helt med Gud. Og at hvert eneste menneske er et betydeligt menneske. Og at der ikke er et eneste menneske, der ikke har en opgave gennem sin nuværende inkarnation og noget at lære igennem sin nuværende inkarnation. Og at det går ædet, der kun skal være skrevet. Netop betyder at lære og kende forskel på godt og ondt, for at forvandle mørket fra at være bundet til at blive den baggrund, på hvilket lyset tændes i tanker og følelser og anlægger i den daglige tilværelse. På den måde er påskemysteriet et symbol på de og mindre alle andre mennesker daglige liv, men samtidig på de strålende muligheder, der eksisterer på hver eneste af os. Tak for i dag. Thank you.